Nu står vi så på IFØs stand med Per. Og Per, en af de nyheder, I præsenterer på messen i år, det er jo jeres IFØ Icon Rimfree. Og hvad er det lige, det er for noget? Ja, Icon Rimfree, det er en helt ny skål, som udmærker sig ved at være meget, meget rengøringsvenlig ved det, at den er født helt uden skyllekant. Hvis man ser på en traditionel toilet, så har den her skyllekant, hvor vandet bliver fordelt rundt. Ved den nye Icon Rimfree har man fjernet skyllekanten, og det vil sige, at man får fordelt vandet rundt via den her porcelænstunge, og så inde bag i sidder der en vandfordeler, som sørger for, at vandet kommer ud med den rette hastighed og det rette skyld, så man får vand i hele skålen og ved den måde får skyllet sine ting ud. Og hvad siger du, den helt store fordel er ved det? Det er jo, at den er rengøringsvenlig til offentlige institutioner, hospitaler og plejehjem. Vil det jo være et must, fordi hver gang man skal gøre rent, så skal man jo flytte kluden, og det koster penge. Samt at ved at den traditionelle skyllekant, vil man jo med tiden opleve, at der kommer kalk og andet skyld op og sidder heroppe under, som også forringer skyllet. Men det primære ved Icon Rimfree er jo selvfølgelig, at den er yderst rengøringsvenlig, fordi den ikke har skyllekanten. Dernæst har skålen jo skjulte beslag, som også gør, at du får helt glat skål udvendig, som igen er en rengøringsvenlig, gør den meget rengøringsvenlig. Den er født med et softclose-sæde, som produceret og passer nøjagtigt i formen til toiletskålen. Og hvorfor, udover de fordele omkring rengøring, hvorfor skal VVS-installatøren så sælge det her ind til især nu institutioner fremhævet nu? Altså det man kan sige, det er jo, at kan man sælge opad, så har man mulighed for at sælge for en almindelig signskål, som selvfølgelig har en standardpris op til en lidt dyrere pris, som vi alle har glæde af.